der. Ja. Du skal have en rød. Ketchup. En med brød. Med brød. Sender på ketchup. Ja, tak. Ja, det er praktisk, det du har fundet på, det er. Hvad hedder det? Camilla. Nå, hvad skal der nu ske med de huse derovre, tak? De skal vel ryse ned. Nå, de ser det her smadret køn ud, hva'? Det er noget gammelt lort. Der skal være ungdomsgård. Ja. Synes du ikke, det er tiltrængt? Jeg blander mig ikke i politik. Hvordan går det nu? Det går fint. Du vil stadig ikke huske, hvem der overfaldt dig. Nej. Nej, så vel. Du tør ikke sige det. Jeg skal ikke have noget at klinke. Tænk, hvis alle sagde sådan. I kan jo ikke passe på mig, vel? Vi kunne hjælpe sig. Ja, ja. Når man er slået ned, så skal I sgu nok være. Vi ved, hvem det var. Og det ved du også. For fanden, mand. Kan man ikke forstå, at jeg skal leve af det her? Jeg skal tjene til livets ophold her. Det gør mig sgu ikke på hospitalet. Fröken! Fröken! Fröken, jag är just fröken. Kom hit! Vad fan, hör ni inte när man talar till er? Lid ögonblick. Lid ögonblick. Här ska jävla namma inte vänta sin ögonblick. Känner ni igen den här klockan? Jo, jag kan huska. Ja, huska, det tror fan det. Jag var här igår och köpte en splitter ny klocka med ett års garanti. Och vad händer? Vad är det för skit ni brackar på folk? Efter andra dagen går skiten i tusen bitar. Är det något jag kan hjälpa med? Vad fan är det här? Är det du som står för den här jävla butiken? Vad är det för jävla skit ni säljer på det här stället? Va? Tror du att man kan torska i en svensk vad fan som helst? Har vi sålt den här det år? Ja, det var i förrgår så... Vad i helvete tror ni jag står här och ljuger? Typiskt jävla dansk! Påstå att en hedlig svensk står och ljuger! Ja, vad har skrivit med uret? Vad som har skett med uret 350 spänn åt helvete andra dagen? Det är inte värt 350 en gång! Importerar du här skiten från Hongkong eller Portside? Förbannade svindlare! Det är jag ska med ett äkta schweizerverk. Äkta schweizerverk upp i arsle på dig. Du trodde jag var dum, va? Kunde sälja skit till svenska, va? De har visst på att de inte har brukt våld. Brukt våld? Jag ska lära dig vad våld är, gubbje. Lån du lad Phoenix bortfløjet. Phoenix med PH. Ja, Phoenix. Bortfløjet 10:34 cirka. Ved solnedgang. Ja. Jeg savner den så forfærdeligt. Den kommer, når man kan. Vagthavne. Urmager. Ravn. Slotsgade 24. Ja. Svensk? Er der sket dem noget? Ja, vi skal kigge efter ham. Et øjeblik. Vagthavende? Ja. Det er Samuel. Han var Mortens nok. Ja. Svensk, sagde de. Det er Morten. Ja, tak, Anders. Godmorgen, Morten. Godmorgen, herr kommissær. Har de behandlet dig godt nede i detentionen? De var meget flinke, men de råber lidt for højt. Jeg kunne vel ikke få en morgenpilsner, herr kommissær. Du kan få en kop kaffe. Vil du have noget at spise? Spise? Nej tak, herr kommissær. Hold op med at kalde mig kommissær. Læser du meget Balzac? Ja. Og Øenslæger? Ja. Det er noget glemrende tøj, hva'? Hvor har du fået den kuffert fra? Jeg fik den. Af en mand? Ja, ja. En ukendt mand? Jeg kan sgu ikke huske det. Fik du den nede på Café Stormly i går aftes? Stormly? Ja, netop, ja. Jeg fik ned på caféen, ja. Det var der, jeg fik den, ja. Vil du ikke sidde, Morten? Jo, tak. Her kommer vi sidde.
Vi har talt med Henry nede på Café Stormly. Han siger, at du havde det med, da du kom. Henry er ikke noget sandhedsvidne, herre kommissær. Vi har også talt med Tykke Marie. Ja, du kender Tykke Marie, ikke? Og siger også, at du havde det med, da du kom. Og du prøvede at sælge de her manchetknapper til en af gæsterne. Jeg kunne vel ikke få en enkelt pilsner? Ja! Vi har ingen pilsner. Hvad var så det der? Nå. Du har stjålet den, ikke? Ja, det tror jeg nok. Det skal jeg sgu aldrig glemme dig for. Og kunne jeg ikke bede min lille en mere? Hvor huggede du den? Det kan jeg ikke huske. Så må vi se, om vi ikke kan hjælpe dig. Hvor vågnede du i går morges? I går morges, det er sgu lang tid siden. Jeg sov på en kutter. Og hvad så? Så stod jeg op og gik rundt og rode i noget affald. Kommer fra skiftværftet? Nej. Men nu er jeg tilstået. Jeg har hugget den der. Må jeg så ikke gerne bede om en lille en? Hvem er EHC, Morten? Hvad i alverden er det her for noget signal? Det der. Det er, det skal jeg sige dem, det er rapporten om overfaldet på pølsemand Nielsen. Han vil ikke ud med, hvem det var. Det er ikke det, jeg mener, men det der. Det der. Det er en kaffeklit. Det kan jeg godt se. Har de tænkt, hvad jeg skulle vise det frem i retten? Det ved jeg virkelig ikke. Det er dem, der har udfærdiget rapporten. Jeg drikker ikke kaffe. Vil de være så venlige at skrive den der om? Hvad er der los? Det er rapport. Forlader de her, Samuelsen? Forlader? Ja. Nå, det er ikke min. Nå, jeg vil gerne have skrevet den rapport om. Jeg kan ikke være bekendt at møde op i retten med det der. Nej, men selvfølgelig ikke. Jamen, så vidt jeg ved, har vi da også masser af papir og en skrivemaskine, ikke? Tak. Der er berammet retsmøde i Kostersagen til den 15. Egentlig så burde du selv skrive det om, ikke? Jamen, det er jo din rapport. Mm-hmm. Det er din kaffe. Nå, fandt du ud af noget med den der? Nej, ikke ret meget, du. Jeg har stillet ned på Hittegods. Ja, du synes ikke, jeg skal fortsætte lidt endnu? Ej, du, vi har faktisk andet at lave. Eriksen, der er telefon fra vagthavene. Det er et indbrud. Han vil absolut tale med dig. Nå, jeg tager den ind hos mig selv. Det er i orden. Hvad er i orden? Ja, jeg fortsætter med den her. Hvor mange sagde de, der var? Over 20. 22 kostbare svejserure. Jeg har en liste her. Guld, ikke duble. 18 karat guld. Med sten. Hvad var det for sten? Med brillanter. Kæde i guld. Også to i platin. Mm-hmm.
Mm-hmm. Må jeg beholde den liste her? Ja, det er en kopi. Mm. Hvor lå de ure? De lå her, i den kasse der. Så man kunne se dem? Ja, vi vil jo gerne vise det, vi har, ikke? Jo, naturligvis, ja. Hvornår opdagede de urene var væk? Lige før jeg skulle til frokost. Og der er ingen af personalet, der har forladt forretningen? Nej, vi har to mænd derude, vi har været hele tiden. Og de har kigget godt efter overalt? Ja, vi har undersøgt hinanden. Tasker, lommer, frakker, hvis det var det, de mente. Ja, det var det, jeg mente. Sig mig, kan de huske, hvad der har været af kunder sådan i løbet af dagen? Nej, vi har haft meget travlt. Der er konfirmation. Mm. Og de har ikke opdaget noget? Nej. Hvornår så de urene sidst? Det kan jeg ikke huske helt præcist. Jeg opdagede bare, at de ikke var der. Mm. Og masse nogle uger hver? Mellem 50 og 100.000. Og der er ikke sket noget usædvanligt? Nej, det har været en ganske almindelig trav der. Der var der ham, den skøre svensker. Hvad var det for en svensker? Han var skøre. Hvordan skøre? Han opførte sig yderst uforskammet, en meget ubehagelig kunde. Hvordan? Jeg ved kun ikke så meget om det. Det var dig, der ekspederede ham, ved jeg. Ja, han kom i tirsdags, tror jeg, og købte et ur. Et udmærket ur, vil I se det? Ja, tak. Hvad er der i vej med det? Det er optrækket, det er gået i stykker. Er det ikke automatisk? Jo, men skruen er gået af. Nå, det er jo, hvad der sker. Nej, det sker næsten aldrig. Det fortalte jeg mig også. Gud, hvor blev han skør, da du sagde det. Hvad gjorde han da? Han skadede sig. Han var tosset. Så solgte ja. Evert Klasseren. Mhm. Hvad sker der nu med det ur her? Ja, vi prøver på at lave det. Jeg tilbød ham en nyt, men det vil jeg ikke høre tale om. Det var lige før, han splittede butikken ad. Hvad gjorde han da? Ja, han hylede og skreg. Det var lige før, han for på ravn. Den skøre skid. Ja, dit sprog. Hvor opholdt han sig? Der. Jo, hen ved vinduet. Jeg tror, han var fuld. Sæt den her tilbage. Ja, gør bare det. Ja, jeg sender en mand ned, der tager nogle fingeraftryk her. Ja, I hører fra os. Farvel. Med, du gav en kop kaffe. Jeg har gemt dem. Jamen, jeg skal nok finde dem, du. Jeg bad mig selv om at gemme dem. Jeg trænger sådan til en vaniljekrans, du. En. Tre. Hvad mener du om cocktails, Seriksen? Jo, det kan være meget. Ja, forfærdelig rejses for længe. Jo. Jeg glæder mig, du ser sådan på det. Ved du, hvad min gamle chef, Monsieur Dapaché, på Vieux Moulin, gjorde ved folk, der drak cocktails før maden? Nej. Hvad ved du? Jeg tænker, der er en svensker boende her, der hedder Evert Klasson. Det er muligt. Har I det, eller har I det ikke? Det er ikke utænkeligt. Ved du det? Hvilket? Evert Klasson. Det var cocktails, vi kom fra, ikke?
Man tager en udmærket gin i en fortræffelig vermouth, blander det og køler det ned til minus 12 grader. Resultatet er, at smagsløgene dør øjeblikkeligt. Nu spørger jeg dig for sidste gang. Har I eller har I ikke en svenskerboende, der hedder Evert Klasson? Tja. Har du set køkkenchefen anbefaler i dag røget kronhjortekølle med lunken røræg? 9. Ja, det er billigt. Han bor på nummer 9. Nå. Er han deroppe nu? Her Evert Klasson indtager netop nu en forfriskning i pantryet. Gæsternes sekundære kønskarakter blander jeg mig ikke i. En meget venlig og omgængelig herre, den her Klasson. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige det om alle vores gæster. Nej, du er helt sikker på, at han er så venlig og omgængelig. Præcis så omgængelig, som jeg er. For satan. Herre Klasson besøger vores by på grund af herre Klassons mors bortgang. Herre Klassons mor var her for hende. Hvad med damer på værelse? Så længe gæsterne ikke tilbereder og fortærer damerne på værelserne, så blander vi os udenom. Du skal ikke sige noget til mig, hvor jeg har været. Nej, jeg skal gøre mit yderste for at fortrænge mindet om dem. Du kan lige huske noget om, hvordan han bestilte sit værelse, eller? Bæk, var der ikke noget med, at det blev bestilt fra Atlantik i Aarhus i år? Herr Eriksen, de er altid velkommen her igen som gæst. English House. Det eksisterer ikke mere. Nej, hvad er det her? Er det en natskjorte? Hvem går med natskjorte? Ligger. Jeg far gik med natskjorte. Politimesteren går med natskjorte. Hvor vil det fra? Ja, hans hus, det brændte jo en nat sidste sommer. Nej, har du set den er syd? To par sokker. Sokkeholdere. Hvad får du ud af det? Ja, han ikke bryder sig om, at hans sokker, de hænger i ål. Til EHC fra AG 10.5.41. En gave. Krølle. EHC, hva? Hvad mener du om det? Ja, det er samme mand, du. Dickens Hugo Balzac. Hvad slutter du ud af det? Ja, han kan læse. Nej, ja, det er ikke alle, der læser den slags. Han er måske bibliotekar. Nathue. Cigarettetui, sokkerholder. Min fornemmelse siger mig, at det drejer sig om ældre herrer. Jamen, der er jo mange ældre herrer i det her land. Ja, ja. Formodentlig kun én EHC. Hansen? Ja? Kan du fotografere? Jeg kan da godt tage et billede. Ja, du skal ud og lege turist nu. Kom lige ind til mig, jeg skal forklare. Vagtagerne. Ja, goddag. Du,
jeg skal lige spørge dig om noget, sig mig. Har I haft usædvanligt mange anmeldelser af tyveri her på det sidste? Nå, ja, det var ikke det, jeg tænkte. Jeg tænkte på guldsmeder og urforretning og sådan. Jeg fik jeg venter, du. Ja, ja. Jeg fik ham til at fremkalde og forstå med det samme. Det var fint, fint. Ja. Hvad for noget? En fotoforretning? Ja, hvorfor ikke? Du kunne vel ikke give mig adressen? Nå. Ja. Det var godt, du. Tak for det. Ja, helt så. Nå, var det svært? Ja, jeg er jo ikke ligefrem nogen mesterfotograf. Nå, det er da udmærket. Man kan da se, hvad det forestiller. Ja, du har rigtig leget turist, hva'? Mm, det sagde du jo. Egnsmuseet, kirken. Sgu også statuen på torvet. Ja, med på de fleste. Ja. Sig mig en ting, du mødte han nogen? Nej, jeg tror, han synes, jeg var lidt for anmassende. Han gik ind på Wilhelmsens konditori. Ja. Og der er jo altid stoffyld, så han blev nødt til at dele bord med en dame. Men de forlod konditoriet samtidig. Fuldtes de derfra? Altså svenskerne damen? Nej, de gik bare sammen. Nå. Det er hende der. Ja. Jamen tak skal du have. Så kan jeg måske gå. Ja, ja, gå ind. Ja, selvfølgelig, endelig. Ja. Goddag. Dag, Samuel. Hvad fanden er du her nu? Ja. Sig mig en ting. Kender du hende der? Nej. Jeg tror ikke, hun er her fra byen. Hvad med ham? Nej. Hvorfor er du stadig rundt med den kuffert der? Nå, jeg tror, jeg har fat i noget. Nogen er læk for kønne fire, andre piger er kønne fire, og så hun en er jeg, du røde. Nå, er Olsen ind? Du er for ung til at flytte herind, Sam Olsen. Dag. Dag. Kender du den her? Nej, burde jeg det? Den er brun. Ejermandens initialer er EHC. Bor han her? Måske. Kom, lad os gå ind og se på det. Tak. Carlsen. Christensen, Irma Christensen, Ludvig Ferdinand Christiansen, Vibeke Sofie Christoffersen. Nej, der er ingen med de initialer her på plejeafdelingen. Jamen, der er ikke flere med sig. Nej. Nej. Jeg er forsøget der. Venlig lidt, Samuelsen. Lad os lige se, om der skulle være noget på denne her fra pensionistgangen. Kalisen Birte Christensen Emmy. Nej, jeg er ret sikker på, at det er en mand. Clausen, Edvard Henrik Clausen. EHC. Det var det, du sagde, ikke? Kan vi komme til at hilse på? Ja, ja. Herr Clausen? De kan få moderne møbler, men de fleste foretrækker jo deres egne. Ja, selvfølgelig. Er det let at blive gammel? Det er forskelligt, Samuelsen. Ja, du har ikke noget imod, jeg ser mig lidt af, men... Nej, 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 værsgo. Du kommer ned på kontoret bagefter, ikke? Ja, det skal jeg.
Samuel! Ja, jeg synes jo nok, det var dig, sagde da. Goddag. Det er Samuel. Han var en opvagt, men meget uartig lille dreng. Hvordan har de det, Frunberg? Sid dog stille med de hænder. Han hiver altid pigerne i flætningerne. Ja, du holdt op med at hive pigerne i flætningerne, hva'? Ja, det sker ikke så ofte mere, Frunberg. Lad være fnis, han fnisede altid. Har du fået lært at stave? Næsten. Ikke helt fungeret. Sid dog nu stille med de fingre, ikke? Hvad ved du? Jeg kender damerne, boghandler Clausen. Nå ja, store Claus. Jo, men han bor jo ovenpå i pensionistafdelingen. Du var vist kæreste med ham en tid, ikke? Åh, nej. Vist så. Du kissemissede med ham, når der var dametur, så bød du altid ham op. Det er nu altså ikke rigtig karen, men han er så god til vin. Lad være og grav dig i håret. Hvad ved du med Clausen? Han er ude at rejse. Nej, hvor ved du det fra, Anna? Jo, jeg traf ham over ved Skovstien, og han havde sin kuffert med. Åh, du var til stævnemøde. Nej, aldeles ikke. Han ville ikke engang hilse på mig. Han løb bare sin vej. Slud, og nu vrøvler du, Anna. Der er virkelig aldrig nogen her, der løber mere. Han gjorde. Han er blevet så underlig den senere tid. Hvordan underlig? Vent til du bliver spurgt. Ja, hvordan underlig? Sådan deprimeret. Nå ja, det er der vist. Det er der vist flere, der bliver. Ja. Det er ikke let at blive gammel, Samuel. Det er en ghetto her. Nej, du skal se på mig, når jeg taler til dig. Ja. Fik han besøg af sin familie? Han fik besøg, ligesom de fleste her, en gang om måneden. Den 26. Ja. Men hvorfor den 26? Jo, så udbetales folkepensionen. Nej, nu er du ikke retfærdig, Karin. Nej, det er rigtigt. Jeg generaliserer. Husk det. I må aldrig generalisere. Nu skal du se. Nej tak, jeg tror, jeg skal hjem. Spis. Jeg har fundet hans papirer. Vil du have hans CPR-nummer? Ja, tak du. Mm. Egentlig så burde vi alle sammen have det tatoveret i panden. Hvad? Ah, det er din spøjs, Abelsen. Ja, sådan en lille rubrik til trækprocenten ved siden af. Værsgo. Ja. Det er datteren. Ja. Vibeke Berup. Hun bor i Aarhus. Og det er hans søn, læreren Willy Clausen. Han bor her i byen. Hvor rask er den gamle Clausen? Ja, så rask, som man vil lære i den alder. Tager han sovetabletter? Det ved jeg ikke. Men det er jo almindeligt, at de ældre tager et mildt sovemiddel. Men det kan du spørge hans læge om. Det er Dr. Clemmensen. Kender du noget til ham? Nej, jeg kender ham ikke ret meget. Men han er en nydelig herre. Må jeg låne en telefon? Ja, værsgo. Husk at dreje ind, du. Ja. Endlos, 7-8 Kilometer bis zum Schloss hin. Und der Dom, der liegt ein paar Kilometer gegen Norden. Danke. Bitte, bitte. Ja? Sie wünschen? Ja, Michael, du Gott hält das. Er hat die Kunde wegen Geld für meine Sehnsinn. Ja. Kann ich gern kennen, den der unge Dame på billedet? Nej. Bare nej, nu er det ikke noget særligt godt billede. Det er tydeligt, at det er. Nej, jeg har aldrig set. Jeg har aldrig set den. Hvad vil den herre her? Jamen, det er jo af Klasseren. En meget skværdig svensk herre. Ja, så de kender ham? Ja, han har boet flere gange. De kan vel ikke huske, hvornår han boede sidst? Nå, det var for nylig. Skal jeg se. Det var sidste uge. Ja, yes. Hans mor er født her i byen, og nu er hun død, og så derfor ville han se de gamle, kendte steder. Mhm.
Ja, det er godt. Tak for hjælpen. Velbekomme. Og videresehen. Og videresehen. Snak sammen et øjeblik. De havde et tyveri i sidste uge. Ja, nogle temmelig kostbare kameraer. Jo, men det har politiet spurgt om. Ja, ja. Sig mig, hvordan foregik det? Ja, det er jo det underlige ved det. Det ved vi faktisk ikke rigtigt. Det var Larsen, der opdagede det ud på eftermiddagen. Mm-hmm. Hvor var de kameraer? Her. På hylden her. Hvor mange drejede sig om? 8. Og de må da fylde temmelig meget, hva'? Hvis man har en rummelig taske, så... Sig mig lige en ting. Har de set ham før? Nej. Eller hende? Nej. Er det muligt, at en af deres kunder ville kunne gå om bag disken og snuppe sådan nogle kameraer? Nej, det er ikke muligt. Det kan vi ikke undgå at opdage. Jo. Hvis de var optaget noget andet. Jamen, så optaget er vi desværre aldrig. Mm. Ved de, hvad de kameraer koster? Ja, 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 ja. Jeg fotograferer selv. De kunne måske være interesseret i den nye kompakt. Nej, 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 det er nu ikke derfor, jeg er kommet. Nå, nej. Larsen, kom lige et øjeblik. Nå, det er Larsen. Hvad er for en Larsen? Har de set nogen af dem her før? Det drejer sig om det tyveri. Nej. Nej. Nå. Jamen, så siger jeg tak for hjælpen. Ja. Må jeg lige se det billede igen? Er manden eller... Manden. Okay. Ja. Var det ikke ham, der... Ham, der hvad? Ham, den fulde svensker. Var det ikke ham? Jo. Jo, det var det vist. Hvad var det for en fuld svensker? Nå, det var bare en fuld svensker, der var ved at falde ind gennem udstillingsvinduet. Nå, hvad så? Ja, hvad så? Ikke for at fortælle ham, at han skulle holde op med det pjat, han bumsede imod et par gange. Og så blev han meget, meget uforskammet. Det var sådan, de fandt ud af, at han var svensk? Ja, ja. Han ville slås med mig. Jeg skulle ikke bilde mig noget ind. Der blev jo opløb og ballade, og han råbte og skreg. Og så gik han. Gik han? Ja. Mm-hmm. Så gik han. Pludselig gik han. Den skøre svensker. De skal have tak for hjælpen. Jeg har ikke sagt noget. Meget mere end de tror, jo. Tak for hjælpen. Ej, se nu. Ja, du kan da bare lukke vinduet, når du sidder og frimer. Du kunne da banke på døren her i huset. Hvad har du så set? Der er en stilling ledig nede hos stadsingeniøren. Den får jeg ikke. Nej, hvis du ikke søger den. Gider du ikke søge? Jeg gider ikke blive ved med at få nej. Nå ja, så er det jo sikrest ikke at søge. Jeg er også ved at blive for gammel snart. Vi har ikke flere penge. Men du fik da løn i forgårs. 450 kroner. Vi skal betale husleje. Så må vi få hjælp hos kommunen til huslejen. Når du så går derned alligevel, kunne du så ikke søge den stilling? Kan du ikke låne hos din far? Ikke midt i måneden. Du er altså snart ikke til at mere at gøre. Ja, sådan bliver man, når man ikke har noget arbejde. Leon, det er nogen, der vil snakke med dig. Det er fra politiet. Lille Claus. Jeg vidste ikke, du hed Leon. Dag med dig, Samuel, mand. Det er længe siden. Ja, det er sgu længe siden. Sæt dig ned. Nej, jeg bruger så meget. Hvad er det? Er det 20 år? Ja, det må det vel snart være. Jeg har bolde lært han aldrig at spille. Hvordan bare? Nej, tak. Jeg vil hellere have den her. Hvis du ikke har noget mod det. Nej, nej. Ryk bare løs. Du er i politiet? Ja. Ja, I bliver sgu ikke sagt op. Hvordan har den gamle det? Han har det vist meget godt. Er det lang tid siden, du har set ham? Tja, det ved jeg ikke. Det må have været... Den 26. Ja, det plejer det ikke.
Jeg har været arbejdsløs i over et år nu. Det er sgu ikke nemt. I har sgu jeres på det tørre. Jo flere arbejdsløse, desto mere kriminalitet, ikke? Er det rigtigt? Hvad vil du have, jeg skal sige? At jeg har ondt af jer? Åh, hold kæft. Hvad er der med den gamle? Er han blevet syg, eller? Han er forsvundet. Hvad siger du? Ja, vi har fundet hans skuffert, men vi kan ikke finde ham. Jamen, han er måske også min søster, hva'? Nej, hun har brækket benet. Hun er på hospital. Ja, det er sgu rigtigt. Men hvor fanden kan han være? Hvordan havde han det, da du sidst så ham? Han havde vist meget godt. Jamen, jeg har jo aldrig rigtig kunne snakke med ham, vel? Han var ikke just nogen humørbombe, vel? Var han mere nedtrykt, end han plejede at være? Det kan sgu godt være. Han græd sgu. Hvad gjorde du ved det? Ja, hvad fanden skulle jeg gøre? Jeg har jo aldrig set dem sådan før, vel? Jamen, I må sgu da gøre noget. Det er det, vi har politiet til. I må sgu da gøre noget, mand. Farvel. Fontaine, eller springvorter. Giv mig lige en linje. Ja. Ja, det er mig. Giv mig lige æsen. Ja, Klasseren har betalt sin regning. Han tager videre i morgen. Godt. Godt, jeg undersøger, hvor han tager hen, og så kommer jeg tilbage. Okay? Qu'est-ce que tu veux, monsieur policeman? Hvad vil du? Jeg vil gerne have vide, hvor Klasseren tager hen. I skal ikke sætte nogen telefoner ind til mig nu, for jeg venter en vigtig samtale fra Hansen. Den må jeg tage med det samme. Okay. Jeg gider du så lige se den pølsemandsrapport igennem. Nå, den er i hånden. Ja. Har du set Morten? Ja, han er over på Sydmolen. Tak. Må du købe nogle fine år? Har du håb? Ja. Nej, jeg går se. Jeg skal spørge. To sæt. Jeg kan ikke lukke mig små. Jeg spurgte dig om, hvor du fandt den. Fint mand, ham Claus. Fint mand. Det er ikke, fordi jeg kommer så meget, men jeg har ikke så meget tid til at læse. Morten, for fanden. Kufferten. Kufferten. Åh, oh, den er god med dig, Morten. Ej, mig er dit glas nu til dig, hva'? Hvad skal du have for de år? Stik mig 50. Skal du være hurtig? Kufferten, Morten. Kufferten, ja. Kuffert, ja. Nu du spørger mig kuffert. Der var også en, du spurgte mig den anden dag, om kuffert. Ja, det var mig. Den har Clausen der. Han er forsvundet.
Jeg bor på plejehjemmet over ved skoven. Skoven? Der var en stendige ved skoven. Jeg fandt kufferten ved stendige i skoven. Er det nu rigtigt, Morten? Plejer jeg at lyve, måske? Ja. Det er sgu rigtigt. Det er fandme rigtigt. Jeg fandt den ved stendige. 40 kroner, du. Vil du give mig et billede af det her? På det hele? Ja. Ja? Har du talt med Samuelsen? Nej. Han har ringt til vagten og bedt om en eftersøgende i skoven. Nu? Ja, han mener, den her Clausen ligger deroppe et sted. Ja, det er mørkt om en time, hva'? Inden du får samlet mandskab, så er det helt mørkt. Nej, jeg tror, du må vente til i morgen. Ja? Stor er det, du. Ja, glimmeren. Hvor er du henne? Det kender jeg godt. Jeg kommer til ham. Hvad med den eftersøgning? Ja, som jeg siger, vi venter til i morgen tidlig. Lige snart det bliver lyst, kan vi gå i gang. Hvor skulle han hen? Jeg skulle tale med ham. Han blev kaldt ud. Jo. Den er færdig nu. Uden kaffe. Kaffe? Ja, det er den rapport om pølsemanden. Åh, den her. Den får jeg ikke brug for. Der bliver ingen sag. Han vil ikke anmelde det. Sig til Eriksen, at han kigger op. Mm. Sluk den der. Hvor er han? Han ser på vinduer. Han står henne ved forretningen med dametøj. Dametøj? Der er sgu ikke meget fidus i dametøj. Der, på hjørnet. Ja, ja. Det er ham. Ja, hun er der også. Hvor? Henne ved møntvasken. Ja, det er sgu hende. Er der noget, du vil have? Ja, nej, så. Vil du kaffe? Nej, nej. Hvor går hun? Det gør han også. Så sålde den här kameran till mig igår. Ja, det är det här vi behöver vända om på den här sidan. Vad är det här för jävla skit? För 350 spänn. Förbannat skräp. Nu måste du vänta lite här. Här ska ta mig fan inte vänta någonting. Vet du vad du är? Du är en dansk svindlarjävel. Det är vad du är. Vad köper ni sån här skit? I Hongkong, Port Said. Det trodde jag skulle torska i med det här va. En svensk jävel kan man ju lura. Den går på vad fan som helst. Nu måste du behärska. Här ska ta mig fan inte behärska någonting.
Det skal nok lov at trykke. Forbandede danske. Skit. Hvorfor har de ikke startet eftersøgningen? Ja, det vil være mørkt jo. De må da efterlyse ham. Ja, det gør vi også. Har de givet ham recept på sovepiller? Han har regelmæssigt fået recept på mild sovemiddel i senere år. Og andet? Nogle antidepressionstabletter. Han har været lidt langt nede i den sidste tid. Efter kongens død? Ja, der begyndte det. Men det er blevet værre. Men han vil ikke fortælle noget om det. Han føler sig lidt overflødig. Ja. Hvor mange skal han tage for... Den letale dosis er 30 tabletter. Den dødelige dosis. Hvor mange har de skrevet op til ham ad gangen? Han har fået 30 tabletter hver måned. Men han kan jo have gemt dem. Hvordan virker det? Man sover ind. Det er en ret så noget død. Ja. Ja, man kan jo ikke forhindre det, hvis det er det, de tror. Nej. Jeg tror ikke noget. Jeg har bare ondt af ham. Jeg har så mange patienter. Jamen, der er jo ingen, der bebrejder dem noget. Var han senil? Han var lidt forkalket. Hvordan ytter det så, doktor? Clemmensen. Nå. Man har svært ved at huske navne. Det er det første. Det starter ret så tidligt hos de fleste. Og så kommer glemsomheden. Det næste er, at man bliver lidt konfus. Jamen, hvordan ytter det så? Forvirring. En vis nervøsitet med hverdagen. En trang til at søge tilbage til fortiden. Og efterhånden, så ender det med, at man går i barndom. Ja, tak. Jeg håber, de finder ham. Det gør vi altid. Ui. Jeg har fået opskriften af Didriksen. Ja, vi er blevet gode venner igen. Har I været uvenner? Hvorfor det? Ah, du, han kan ikke lide at se mig optræde i embeds med, før om den ser dig skøn ud, ikke? Tak. Ja, du kan måske få lov til kaffen. Du går temmelig højt op i det der med mad, hva'? Ja, det gør jeg. Ved du hvad, vi har nemlig alle sammen glemt, hvad Immanuel Kant han sagde. Nå, hvad sagde han? Det er det, jeg siger, det har vi jo alle sammen glemt. Nej, du, han sagde, at det, der gør livet ved at leve, det er maden, søvnen og latteren. Glemte han ikke noget? Jo, creme fraisen. Det er ikke creme fraisen. Her. Nej, du, tag bare et større stykke. Nej, han glemte ikke noget, min lille skat, for jeg skal nemlig sige dig på Kants tid. Der talte man slet ikke om de ting, som du sidder og tænker på. Du virker helt skæv i dag. Jamen, jeg er også helt skæv. Jeg er fri, jeg har hævet stikket ud. Jeg vil æde, jeg vil drikke. Og jeg vil foretage mig unævnelige ting. Hvorfor? Hvorfor ikke? Hvorfor nævner du i aften? Herregud, hvorfor skal man altid begrunde det? Hvorfor skal man ikke bare gøre det? Jeg vil hengive mig til vegetativ livsførelse og bandlyse den gustende omverden. Altså, jeg lukker ikke op. Jeg lukker fandme ikke op. Okay, jeg lukker op. Hvem kan det være? Immanuel Kant, det dumme svin. Ja, dag du. Ja, farvel du. Ja, vil du være. Jeg er ked af at forstyrre dig. Jeg har prøvet at ringe til... Ja, men jeg har trukket stikket ud. Ja, det fandt jeg ud af. Vi må have en stor eftersøgning i gang efter Clausen. Jamen, jeg har jo sagt, det gør vi i morgen lige snart, det bliver lyst. Jamen, i morgen er det for sent. Han har en stor dosis sovepiller på sig. Hvor vil du det for? Jeg har lige talt med hans læge. Okay. Jeg er ked af, jeg forstyrrer. Ja, det er mig, det er Eriksen. Kan de finde politimesteren til mig? Ja, jeg venter her. Det ser lækkert ud. Vil du ikke have et stykke? Nå, det skulle bare være en lille snas. Var det jer, der skaffede Clausen en lejlighed ude i pensionistboligerne? Hvad var Clausen? Ja, boghandleren, ham vi kalder Stor Claus. Nå ja, jeg kan godt huske ham, ja. Jeg havde en sag.
Hvor boede han, inden han kom ud i pensionistboligerne? Han boede der, hvor han havde sin boghandel. I Møbius' hus. I Møbius' hus? Ja, kan du huske det? Jeg har sgu da aldrig besøgt ham. I Møbius' hus. Han er død. Jeg går op og ringer.